Det er godt, drenge. Sett henne ned forsiktig. Lisa forsiktig. Hvad er det? Jeg har ikke bestilt nogen nye statuer. Hvis du ikke skulle have bemærket det, så lever de ting, du hugger, ikke op til vores standard. Eller til Nexo Knights. Han har ikke hugget den der smarte. Ah, tak, chef. Det er derfor, den ikke ser helt håbløs ud. Der bliver undertrykt på grund af min kunst. Vi skal bruge den statue for at fange kongerigets hjerte. Ja, den henrivende, den livsfarlige, den onde, det lyner stenhjerte. Læg god dag, flot lynet. Nemlig, min skat, min seneste skikkelse. Jeg sørger for lyn og for torden. Det her er min onde sammensvorne Jestro. Og hvad skal vi med hende? Hun er perfekt til det job, vi snakkede om. At fange kongerigets hjerte. Hvorfor skal vi nu fange et hjerte? Det er ikke bogstaveligt. Det er billedligt tal. Det er et symbolsk hjerte. Det forklarer, hvorfor du vil have lavet det symbole, jeg kalder fangstjæren. Hun ser ud, som om hun har været forstenet i ret lang tid. Er hun nu også den ret til jobbet? Bare rolig, herr Hofnar. Du har ikke set, hvad Monstrux ved. At jeg er den ondeste, der findes i hele det her kongerige. Du er den bedste, baby. Har du pusset alle hammerne? Ja, deres borgmester. Alt skal være perfekt til hendes majestæt. Okay, de sætter hammerhuset op, så Chili Vanilli kan spille i aften. Hammerkastmålene er sat op. Våben og Hammermuseets nye hammerudstilling er gjort klar. De fylder byens akvarium med hammerhajer nu. Hvor meget tid har vi, før dronningen ankommer? Glad dag, når jeg kan få lov at kaste rundt med et par hammer. Deres majestæt, velkommen til vores hammerne ydmyge by. Vi har forberedt en særlig velkomsttæppe. Så skal vi have fanget kongerigets hjerte. Skynd jer! Beskyt dronningen! Se! Små robotvagter! De er bare sådan nu! Udraderer det totalt! Dronningen! Vi går efter dronningen! Det var ikke den velkomst, jeg havde tænkt mig. Det er okay. Jeg er altid frisk på at banke nogle monster. Jeg håber, de vil nyde indkvarteringen. Majestæt!